Go. Go FM. Find os på 106.5 og 107.9 eller live på nettet gofm.dk. Godmorgen Aarhus. Med Allan Wirt. På Go FM. Lyden af Aarhus. Fint besøg i studiet, Sabine Tit. Du er der også med Nyt om Stjernerne senere. Dejligt. Ja, det var ikke mig, der var det fine besøg. Jo, det er altid fint at have dig på besøg. Okay. Og endnu en smuk pige ankommet i studiet. I godt hørt, jeg er manden i skysovs i dag. Vi har fået besøg af Aarhus Playmaten Barbara Sattler. Yeah! Hej, sådan i dag. Velkommen, hej. Barbara. Tak skal du have. Og du har lige været i USA. Ja. Hvorfor? Hvorfor? Fordi det er fedt. Ej, jeg har været i USA, fordi at, jeg skulle holde gang i karrieren og hele tiden sørge for at få nye kontakter. Og jamen, altså, jeg har været over at arbejde og lavet nogle radiointerview og sådan noget. Og været på Playboy Mansion, så der har været nogle oplevelser, som man ikke lige glemmer. Sådan lidt for at gøre opmærksom på dig selv, agtig tur. Ja. Her kommer jyden. Altså, du bor i København i dag til dagligt, ikke? Jo, det gør jeg. Men du fortalte mig lige før, vi gik på, at du måske har planer om at flytte tilbage til Aarhus. Ja, det var planen, men nu er det blevet ændret lidt, fordi at nu er planen kommet til, at jeg nok rykker til Sverige. Okay. Ja, altså, jeg rykker sådan lidt rundt, du ved. Rødløs. Jamen altså, det er bare kommet frem, altså, fordi at tingene er bare billigere derovre, og det er lidt nemmere for mig, fordi jeg har fundet ud af med en kammerat, at vi simpelthen bare slår sammen om et hus derovre. Og, altså i Malmø måske? Ja, det bliver nok lidt uden for Malmø. Vi har i hvert fald lige set på noget, der sådan ser ret godt ud der. Jamen jeg tænker også på, nu du er sådan på vej frem. Du er i, var det Serbiens Playboy der i sommer? Slovenien. Slovenien, undskyld. Ja, fy skammel. Ja, fordi du har noget slovensk. Yes. Blod. Hisi blod i dig. Ja, hold op. Hvad hedder det? Så skulle man jo tro, så skulle du nærmest flytte til USA, når altså... Du har lige været over på Playboy Mansion og mængder med Hugh Hefner. Hvorfor så have planer eller tanker om at flytte tilbage til Aarhus? Det er jo ikke der, det sneer. Nej, det er undskyld, rigtig Aarhus. Nok. Men ja, du må aldrig kæmpe til Aarhus. ja, men det er bare fordi, at altså, planen er også, at jeg skal til USA. Men i og med, at vi så finder et hus i Sverige, så er min kammerat der. Det gør det lidt nemmere for mig, at jeg så kan vende tilbage, fordi jeg tager nogle måneder i USA. Og så må jeg se derfra, om jeg rykker fast. Altså permanent til USA, eller hvad jeg gør, fordi at det er langt væk, og alle mine venner og alt, hvad jeg har, det findes jo her. Altså, jeg skal starte forfra i USA. Så det er jo en stor beslutning, man ikke bare lige siger, okay, jeg gør det bare. Okay, så ja, det, du lyder til at være fornuftig på den der, jo. Det er jo meget godt. Det er ikke stedet dig helt til hovedet, hva' Barbara? Nej, det kommer det heller ikke til, for det er som bare et arbejde. Men nu sidder der sikkert en masse savlende fyre derude og vil høre alle de slibrige detaljer om turen til USA. Det bliver og Playboy Man. Ja, det vil og Sabine mig. Ja, og fyrene og mig. Sabine, hun savler også. Ej, hvordan var han? Mødte du ham? Hugh Hefner. Yes. Gamle svinger. Altså, vi sad ved bord lige ved siden af ham, men jeg kom ikke til at hilse på ham sådan personligt, fordi at han er simpelthen omringet af bodyguards, og der var så mange mennesker, at alle folk ville jo have kontakt til ham og have billeder af ham og alt muligt, og jeg var ikke den der var, jeg kommer lige massen ind, jeg skal lige sige hej. Ej, jeg så jo også en artikel med dig, inden du tog afsted, at han har bare holdt fingrene væk. Hisse, ja. Som du er, ikke? Han skal sagt med bare, han skal ikke lægge an på mig, den gamle svin. Nej, han er ikke en gamle svin. Han er bare en mand, altså. Og han nyder jo bare, at han er den alder, han er, og stadigvæk får piger, der har sat nemlig gode hans rollebørn, eller hvad man kalder det. Så det blev der ikke noget af. Men det må være noget af en vild oplevelse, lige pludselig træde på Playboy Mansion. Ja, men altså, det var det også, altså, dengang vi skulle komme ind gennem porten og sådan noget, og komme op til huset og bare sådan, hold kæft, mand. Hvordan så det ud? Ja, det var smukt. Altså, der var jo dækket op til Halloween, og det var bare, altså, der var virkelig gjort alt. Altså, det var virkelig kreds. Altså, det var sådan, at hans græsplæne op til, det var simpelthen lavet op til en gravplads, og okay. Spooky lys og alt muligt, og der var bare sådan et haunted house og alt muligt. Det har simpelthen gjort så meget. Altså, der bliver bare ikke sparet på noget. Nu siger du vi. Du er ikke alene afsted? Nej, jeg havde min veninde med, som jeg havde inviteret med. Det var faktisk på vej hjem fra, jeg havde været i Schweiz, så tænkte jeg, ej, altså, jeg skal jo til LA og sådan noget, jeg skal have en veninde med. Så ringede jeg til hende og sagde, hvad... Er det en modelveninde, eller? Nej, det er det ikke. Hun arbejder inde i restaurantbranchen, så hun er sådan... Altså, hun er manager, så det er jo sådan, vi lever jo to forskellige liv. Og hun var sådan, ja, men det ville hun da gerne, men altså, det var jo dyrt. Og så sagde, det skal du ikke tænke på. Du skal bare pakke dine sager, og så skal du bare komme med mig til LA. Så det gjorde vi. Hold da op. Det var da noget af en gave. God veninde. Altså dig. Tak. Er der mere? Jamen, jeg tænkte på, der var vel mange piger over i Mansion, der er der sådan en hel masse bitching og bitchfighting om hvem der er lækrest og hvem der gør sig mest til, eller er det bare søde piger hele vejen igennem?
Ikke helt vejen igennem. Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, folk var meget... Altså, til Halloweenfesten, der var folk jo meget sådan nede på jorden og sådan noget, fordi det er sådan, det er sådan Hugh Hefners fest, der bliver holdt mange arrangementer der, som ikke er. Men altså, pigerne er meget sådan... De konkurrerer meget, og de skal alle sammen sige, ja... Sådan, ja, jeg er lækrest, og jeg har mindst tøj på, for jeg har pænere bryster end dig, og sådan noget. Altså, det er meget sådan derovre, at alle sammen, de vil gerne foran hinanden. Altså, det er ikke ret meget anderledes end herhjemme, og det, inde i den branche, tror jeg faktisk, det er værre. Der er de meget mere konkurrerende, fordi alle sammen vil gerne være playmates. Mm. Så der er hård konkurrence? Det er der. Okay. Men hvad kan det betyde for dig, at du har været derovre? Altså sådan fremtidsmæssigt? Jamen altså, jeg har jo fået nogle gode kontakter med hjem deroverfra. Altså, det var faktisk overraskende, så mange ting, jeg fik med hjem, fordi jeg havde ikke regnet med de ting, der skete. Ender du på forsiden af det store internationale Playboy? Altså, jeg vil ikke sige så meget endnu, men de synes da i hvert fald, jeg er meget interessant. Okay, det var en cliffhanger. Wow, den ja. Vi snakker videre med Barbara Sattler, Aarhus Playmaten, lige hjemvendt fra Playboy Mansion og Hugh Hefner i USA. Og der er også et spørgsmål fra et par lyttere. Der er blandt andet en, der vil høre, hvor langt vil du gå med hensyn til at smide tøj? Det kan du så lige tænke over. Ikke, Barbara? Go FM er lyden over, så er der jul.